Nej, Magne. Han har lige slået mig. Stop, stop, stop. Ikke slå på min kamera. Han kan ikke lide det. Stop! Jeg prøver at lave ting. Du kan godt lide mit hår. Jeg tror, jeg gør det helt nær. Det er efter søen, ikke? Jo. Nu vil jeg aldrig bare sylte. Hej, jeg vil også gerne. Shut up.